Vi er i gang med prøverne på Blå Koral Tys Tys Dollar, som er en nyskrevet forestilling, der skal spille her på Teater for 302. Vi møder mor og datter, som har en super svær relation. Mor er psykolog, og synes hun selv virkelig god til at lytte og få folk til at åbne op. Det gælder bare ikke rigtigt med hendes datter. Datteren derimod oplever, at hun har haft det, hun kalder en lortebarndom, og vil faktisk bare gerne have moren til at anerkende det. Det er en forskning, der handler om, hvordan man opretholder det lille liv, mens verden brænder. For mig er det dejligt at arbejde med store spørgsmål i en eller anden kunstnerisk sammenhæng. Det er som om, det kan give lidt en trøst. Og det der med at få lov at sætte sig ned og blive rørt af Hannas smukke musik og holde hinanden lidt i hånden. Musikken, som er i forestillingen, det repræsenterer naturen og jeg selv. En blå koral. Alt det, som man gerne vil hente til midt i alt det her trummerum.